Halløj, og velkommen til Rocket League. Det er faktisk et af mine yndlingsspil. Jeg har ikke spillet så meget lige på det scene, som jeg har gjort før. Men det satte mig og Jesper og Sejkers til at spille. Og vi prøver sådan lidt forskelligt. Vi spillede en del games, så det er klippet sådan meget ned. Det kan være, der kommer lidt nogle normale games her, og så har vi spillet noget Dropshot, er det noget, der hedder. Sådan en anden form for game mode inde i det her. Så der også kommer noget med. Og så kommer der noget med noget Rumble. Hvis I kender det, så får sådan nogle random items. Men det bliver nok forskellige videoer, fordi ja, at vi spillede ret meget. Så jeg tror, det bliver en rigtig lang video ellers. Og det tænker jeg, det bliver måske lidt nederen. Så jeg tror, jeg deler det lidt op. Ja, vi havde nogle hyggelige games i de her. Og det er faktisk meget sjovt at spille igen. Så det får I lidt klips af her. Hvorfor virker min controller ikke? What the fuck? Skal jeg så hele vejen ud og spille eller? Det plejer jeg ikke, skal. Jeg plejer godt at kunne sætte den ind undervejs. Controller. Virk. Jeg kan stadig ikke huske mine binds. Jeg kan huske, at jeg prøvede sådan at ændre dem. Men jeg kan ikke huske, om jeg er gået tilbage, eller hvad der er gjort. Jeg har spillet lidt her på det seneste, men det er ikke en vanvittig meget. Men no, jeg... Nu må du carry. Ja, nu er det fuld carry. Okay. Åh, oh, nej. Og controller ind med dig. Åh, shit, så får jeg sgu lige nogle COVID voldsomme hjul her. Oha. Sådan. Hvilken bil er I? Octane. Okay. Alt den der med det bulede tag. Holde shit, så får jeg lige nogle rare crimson turtlehjul. Oha. Jeg kan se, hvordan det ser ud, når vi er i lobbyen. Ja. Jeg fucking ruller, mate. I ting og sager, så er det næsten bedre end den anden account nu, jo. Det tror jeg ikke. Velkommen til. Accept. OK. Ja. Oha, okay, det er nogle fancy hjul, det der. Dem er lige fået. Det er online. Nej. Skal det være unranked, eller... Det er helt op til jer. Ranked eller unranked? Hvorfor kan I se jeres bine? Hvad er det? Hvorfor er jeg i chatten? Hvorfor... Okay, jeg er lidt bugt. Jeg kan se dig. Jeg kan se én bil. Hvem er det, der har en gul og en... Jeg har en gul. Det er Jesper. Hej Jesper. Er mit game crashed? Er det det, der foregår? Altså, der står jo, du har reserveret din plads. Reserveret? Jamen, jeg vil jo gerne ind. Men det kan jeg også forstå. Vi spiller mod Harley og Mark og Mathias. Ej, jeg er crashed. Nej. No. Ikke virker, eller hvad? Det var ligesom om, at nu kom jeg på igen, og så var det ligesom om, den lige havde besluttet sig for, at... Nu er Rocket League ikke installeret længere. okay. Hvordan tager det installere? Lang tid. I spiller bare. Jeg får lige... Det er Kiwis in London, vi spiller mod. Nu skal vi passe på, tror jeg. Nej. Wow. Dårlig start. Du havde også set det. Ja. Han misser han. Ja, han. Den misser han også, ja. Okay, den blev lige pinchet lidt for meget, den der. Han rammer den ikke. Okay. Ikke, jeg misser den. Okay, jeg skal også lige i gang. Nej, hvad er det for nogen? Hvad er det for nogen slag lige nu? Det var måske en ret dårlig. Det var måske en der. Ja, sådan der. Ja. Skide godt. Ja. Men hej. Nej, han redde. Nej. Dang it. Okay, jeg har ikke noget boost. Sådan. Ja. Oh. Kan du prikke til den? Ja. Ja da! det var lige på kanten. Jeg kunne godt se. Og det er så jeg ikke havde, når man kan boost. Ja. Vældig nice. Okay, nu carrier du, det er godt. Foran. Ja. Ej. Nej. Ej, misser den også. Nej. det har også været vildt nok at ramme den. Det er måske min. Ej, han missede. Nej! Jamen altså, den kommer med, ja, nice shot, jo tak. Ej, det er også uheldigt. Se. Ja, det er faktisk uheldigt. Ej, det er lidt uheldigt. Det er rigtig uheldigt, faktisk. Så når det er lige ovenover en, den kan jeg aldrig finde at ramme rigtigt. Oh shit. Ej, okay. Ej. Okay, nu tager jeg mig sammen, Jesper, er du klar? Yep. De scorer ikke her. Nej. Der er en, de scorer. De scorer ikke. Den har jeg, den her. Ja. Yeah. Nej, der tager jeg min boost. Det var måske heller ikke... Ja, det var måske ikke det bedste, det der. Nej, den kom langt ud. Jeg har den, men... Jo, han ramte mig så godt. Den har du, den der. Eller ikke. Jeg tror, jeg havde den. den kunne ikke lige nå, den der. Ej, du heldigt. Ej, jeg skal også lige i gang, kan jeg godt mærke. Det er... Så, er du klar? Ja. Den blev lidt for... Nej! Ej! Ej, der kom lidt højere op, end jeg regnede med. Du var lige ved.
Okay. Jeg har ikke noget boost stadigvæk. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Der kommer jeg måske lige prikker det i røven. Det sådan der. Ah! Så skal jeg bare tilbage. Ja. Okay, han skulle bare ud i mig. Ja, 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 ja. Sådan der. Ja. Så mangler vi bare en. Okay. Vel nice. Jeg er 1 minut og 30 sekunder. Ja, ja, det kan vi sagtens nå. De der, de er så mærkelige at redde dem der. Ja. Når de sådan, når man er nede ved mål, og så skal flyve op. Ja, hold jeg er heller ikke glad for det. Ja, ja, ja. Ui. Kan du? Ej. Og det så meget bedre ud i mit hoved, tænkte. Det rammer den perfekt, så den går op i hjørnet. Ja, det ser altid rigtig godt ud i ens hoved. Og den boomer vi lige væk, den der? Jeg boomede ham, den anden lidt væk. Okay. Åh, oh, Saki er back. Ja. Yeah. Det var da hurtig installering, det der. Ja, yeah, men det var ingen installation, der var noget, der var galt. Men det tror jeg, du fikset. Okay. Det er godt, fordi mig og Jesper, vi er ikke så gode til duo. Jeg tror, vi mangler en tredje mand. Der er lidt mere rotation det i duo. Det er nu sådan 2-3. Ja. Til dem. Eller 3-2 til dem. Den har... Oj, har du den der? Nej. Oh. Ej, det... Det er selvfølgelig vel lidt. Okay, ja, ja, ja. Den har... Er den inde? Nej! Nej. Han har reddet den. Ej, tæt på. Ui. Den kommer ind over. Den kommer ind over. Ej! Jeg havde ikke noget boost. Ej, det var heldigt. Ej, lige sådan 20 boost der. Ej, det var heldigt. Okay, det var en god opvang. Kæft, han har meget glimt af ham der. Så er jeg lige i den fulde rotation her. Ui. Ej, Jesper, han lige ved at Jeg havde lige haft mere end 43 boost. Det irriterende med Trivus, det er, at boost, der skal man virkelig... Ja, man skal spare lidt mere på det. Ja. Og der skal være nok til alle. Man skal dele. Ja, den har Jesper. Ui, et mål! Ui! Ui, et mål! Ej, tæt på. Næsten. Det har jeg, ja. Næsten. Næsten, det er også udmærket. Ah, skal lige op og flyve igen, det... Det er godt, at man lige kører ind og tager deres boost foran. Ej, det er ikke det der. Sådan der, ja. Det er virkelig glad for, at han ikke er på mål. Ej, de tager boostet. Ja, det er et lille svin, altså. Man kunne se det på. Runder det herinde. Come on. Oh. Nej! Det var en spændende berøring. Det var noget at hit. Og så en over. Det er ligesom at ramme 30 med en pop. Ui. Ej! Det er sgu close, det er jo. Ja, når man ikke ved, om man skal køre, fordi man tror, den ene vil tage den, og så han ikke tager den. Ja, yeah, true. Han tager den der. Okay, den kom højt op. Så kom den lav. Ej, der ruller han os begge to. Hvad så? Fanden er den, når jeg regnede med, du gik ind og 50-50 eller 50-50. Ja, jeg troede faktisk, det troede jeg sådan lidt, du... Ja, det er uheldigt. Der er to tager han og spiller. Ej, det er uheldigt. Ej, det er uheldigt. Ja, du turnede lige der. Ja. Det er veldig unfortunate. Jeg er ikke noget boost. Det er kaldet. Jo, Jesper. Snyder fjenden eller? Ui, ja! Yeah! Jeg havde 19 boost, og jeg tænkte, jeg kører langsomt frem. Han tror bare, jeg kommer med fuld fart. Ej, jeg mister sgu alt mit boost der. Sådan. Har jeg boost til at komme her? Oj. Ja, ja, ja. Jeg er ikke med boost. Nej. Ej, du hølle. Nej. Prøv lige at få den lidt ind over. Jeg har bare ikke noget boost overhovedet. Har du den, Jesper? Ja, ja. Yeah. Wish. Oh, what a save. Jeg vil gerne have noget boost. Det kan jeg godt forstå. Giv manden noget boost for helvede da. Jeg har boost, jeg ved ikke hvor længe. Sådan, der er boost her. Ja tak. Sådan. Kommer ind over. Ej. Oh, jeg har den. Ej. Jesper havde den også. Jeg har ikke noget boost. Ej, tæt på. Skal lige ikke score. Det er også mere dramatisk. Nej, det er også det. Det er mere dramatisk at vinde i overtime. Det ville jo meget hellere, han der. Ja, det der, det var ikke rart. Hush, har du den? Ja, ja. Nice. Ja. Tilbage efter et års pause. Vi rammer stadig den der. No joke, hvad vi? Og rammer han? Ja, han tager den, dang it. Ja, det misser jeg muligvis også. Nej. Ja, jeg fik ramme på den. Let's go. Hush. Det er det, jeg vil kalde pænt tæt på, det der. Ui. Ja, det er det, jeg vil kalde. Hvad fanden er det, han laver med den bold der? Ja, det ved jeg ikke. Der pincher vi lidt frem. Og så 14 boost. Dumt, og så kommer Kønne, og så... Ej, jeg har ikke noget boost. Er du der, Jesper? Ja. Nej. Ja, nej. Ja, nej. Mål. Ui! Kom. Yeah! Aldrig har jeg været så nervøs for ikke at ramme målet i mit liv. Ej, det er smukt. Ej, det føles... Så vinder vi lige, drenge. Det er skide godt, det her. Sådan, vi er back. Huh. Hoi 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 hoi.
første win i dag. Ja. Det er sgu ikke engang nøgen. Ja. Hvad fik jeg der? Jeg fik et eller andet gode... Nå, det er nok fundet Rocket Park, ja, og jeg har fået alt. Alles har jeg fået. Fik lige fire ting. Ja, jeg er den eneste, der har en rank. Jeg er champ 2. Hvorfor fanden er jeg champ 2? Okay. Fucking gamer. Nu har jeg skiftet mit preset til en anden bil. Den følger jeg ikke lige i. Det der helt flade tag, det er lidt mærkeligt. Ja, jeg synes Octane føles bedst. Sådan overall. Nika til bolden, han... Ja. Nu skal du bare gå over det 4-kønne. Nå ja. Ja, det er du heldigt. Nej. Den har Jesper, den der. Den har Jesper. Den har Jesper. Jesper har den der. Ja, ja. No stress, når Jesper er... suppress, som vi siger. Jeg har ikke lavet bud. Ej, han sprang mig i luften, ham der. Jeg siger ikke hans navn. Det går galt. Nej, det... der vil jeg altså lige overspille mig. Ej, det er uheldigt. Det er møghamrende uheldigt. Vildt det der, kønner. Og så ind over, og så... Nej! Nej, han er lige præcis nok. Ja, det var lidt... Men Jesper på mål, så det er easy safe, easy life. Det var måske et lidt farligt touch, det der. Ej, det er fint. Jeg har ikke meget spil lige nu, synes jeg. Nej, ej, det vil være presset. Oj. Ja. Nej! Very close. Han er jo sygt dribbelt. Ham med det... Ej, nej! Han er den fladeste bil nogensinde, så har han den 50-50, det er sgu voldsomt. Ej, græl den der. Næsten. Ja, men jeg har ikke noget boost. Men okay. Jeg kan godt, jeg bliver ved den. Kram den. Du outdribler den. Sådan der. Please boost. Han kommer med et skud nu. Ja, men han ramte det måske. Ja, okay. Skål, sådan. Sådan. Videre deroppe. Køligt, der er no stress. Nej. Og så rammer Jesper den der, og så kommer Køne, og så... Ja da! Ja da! Hvor fanden er han? Hvor målmanden? Hvad laver de? Jeg tror, der var en målmand, så ville hoppe op, sådan, hvis nu han blokerede den, så ville han gå tilbage. Jamen, hans controller den lidt, så der er no way. Ej, det er også uheldigt. Hvor helvede Nika for at sætte den der. Ej, det er uheldigt. Det har med et uheldigt navn. Trolleren bare stille. Ja, der er heller ikke. Ej, det er uheldigt. Ej, okay, vi satser bare lige på, at hans controller ryger igen. Hvad skal der nå? Vi skal bare fremad i hvert fald. Vi skal bare fremad. Nej. Er den ene? Vi skal bare score de mål, du. Prøv at se, hvordan jeg ramte ham der kom flyvende. Hvor fanden er du hen? Du er der. Så se om der kommer nogen og alle andre. Se, der ramte ham. Ramte lige katten. Der er den 2-2. Ja, og der... 3-2 til os. Ja, okay, ja, og der er Discord ikke hans controller. Det er rigtig uheldigt, det der foregår der. Ej, vi er gode til. Ikke noget... Oh, shit! Den er bare hold op. Ja, men det er måske til vores fordel, faktisk. Ja. Og Jesper... Og så laver jeg den der, og så kommer Jesper, og så laver han den der, og så kommer... Ja. Nej! Nika, for helvede da, hvorfor skal du altid være på plads? Nika... Jeg skal sgu, hvad jeg kalder ham. Han fik den. Og det er bare et kæmpe boom. Ui! Ja da! Ja da, det tager jeg da gerne med, det der. Holy cow, som man siger. Hold kæft, en banger. Det er da kræt, man giver en heldig ko der. det er lækkert. Ui, jeg var lige godt, ved at jønke den der. Han, de forfælder simpelthen. Ej. Ja, men så er det. De skal ikke prøve at se, om de kan få et kick over. De ved det godt. Og den vinder Jesper. Jamen, det er det. Men hvad er det for noget toxic behavior, det der? Ja, men folk de er blevet glade for at springe folk i luften. Det er lidt det. Det er kraftet med ikke sportsplay. Nej, det er det ikke. Så double touchen, så gør det. Oj, det var for højt double touch. Get fucked, dreng. Nej. Jeg laver altså et predictable save der. Ja. Ja, man skal aldrig fejre for hurtigt. Du gør. Ja. Men så kommer Køne, og så. Yay! Og så. Ja. Og så. I midten af målet, du. I fakede dem bare begge to. Ja, men lige det der med lige det er kalkuleret. Og få det op at flyve, det skal man lige vende til det. Ja, det er kalkuleret del. Mange. Det er rigtig uheldigt. Jeg tog en af deres spillere ud. Men det er ikke nok. Nej, det var det ikke. Det var en. Det var en boom. Den kommer ind over. Ja, prøv at gå. Lidt høj måske. Ja. Den har jeg. Den har Jeppe. Nej. Nej. Ja, nu snurrer du den. Den er væk. Rolig med de gode afleveringer der. Det var et mand. Køn, er du sød at ramme bolden? Det er lidt anden gang, det jeg der. Jeg ramte den med røven. Det var ikke nok. Eller lidt. Den kom lidt fremad.
Ja, du har et uheldig touch, det der faktisk. Ja, det er en great boss. Oi. Ja. Great safe. Alt under kontrol. Oi, ej, den var ikke helt klar på den der. Det var, det var faktisk en fin aflevering. Og så kommer Kønne. Gatung. Ja, der misser han ikke den der gang. Og så kommer... Ja, han kommer ikke helt ind over. Jeg skulle ikke helt styr på det, vi nævner lige nu. Nej, ikke helt. Ja, prøv at ramme den af ind over. Godt. Den kommer ind over. Den. Ja, jeg så. Ja. Jesper, oj. Nej. Oh. Don't have any boost. Nej. Ej. Ja, vi kommer sgu ikke rigtig frem af i tid. Så, mand. Frem, mand. No. Nej. Den skal op af. Den skal op. Han holder den op. Ej. Svinehund. Ej, det er uheldigt. Ja, men det er en close one, står der. Ja, det er det. Ej, vi har ikke fået fuldstændig tæsk. Det er jo positivt. Nej, det er ikke endnu. Åh, oh, den lå lidt for godt i midten. Åh, oh, shit, den er høj, den der. Åh, oh, no. Åh, oh, no. Åh, oh, no. Prøv. Kalkuleret. Møj meget. Okay, det var en boomer, den der. Ui. Oh, saved! Så. Han faker dem. Ja. Han faker dem. Oh, han skyder, når han venter sgu. Jeg er glad for, at det kun var en der. Jeg troede faktisk, der var to. Nå, så laver den der. Ja. Den hele fejl. Ja. Har du? Nej. Nope. Oi. Oi. Ja. Big save. Lige foran snuden. Oh, jeg blev ramlet. Ja, den er væk. Jeg har bare ikke mere boost. Bare spille bolden, så vi skal... Ja, bare de ikke scorer, så har vi faktisk vundet. Det er faktisk en... Det er en spæt, ja. Det er det faktisk. Der kommer bare halv tre på mål. Ja, vi står... Okay, bussen! Det er Mourinho-strategien, det her. Boomer! Big touch. Ui. Nej! Okay, den... Ja, den kom lidt højere op, end jeg regnede med, den der. Altså, rammer han den lige igen. Den var ikke lige klar på. Så spiller han den til mig. Ui. Og så kommer jeg. Ej. Tæt på. Har Jesper den? Nej. Ah, prøv at se, hvor rammer. Han rammer den. Åh, oh. No. Nej. Hvorfor kan jeg? Ej, det er uheldigt. Jamen, det er også, det er fint lige at øve sig i at skyde på mål, Jesper. Jamen, det er også det, jeg tænkte. Den har jeg, og så rammer han. Jeg bliver aldrig af dem. Det var altid et flot skud. Det var lidt ærgerligt, det forkerte mål. Tak. Det var bare ikke lige mit navn, der kom frem på skærmen. Nej, det var nemlig ikke. Det var altid meget pænt. Nej, jeg tror, den ramte toppen. Ja. Væk med den. Du er væk. Det var det, der blev sagt. Kan den gå væk? Ui. Ja, nu har jeg ikke mere boost. Væk. Dang it. Nej. Ui. Heller ikke noget boost. Ja, jeg ved så bare, de har kørt på tværs. Ja. Ui. Ja, den her, det er kalkuleret. Det hele er kalkuleret. Men de kan ikke ramme, altså. Tænk dig godt, men det rammer røv dårligt. Det gør de faktisk. Ej. I kan ikke fange. Bare glem det. Skal vi gøre målet større eller sådan noget? De mangler Jesper til at score på dem. Ja. Ja, de er væk med dem. De laver sgu heller ikke rigtig noget. Nej. Nej, Jesper. Det var lidt fake, det der for min side. Jeg tror, jeg skal ændre på noget med det der, når jeg dobbeltjumper, fordi det gør den fandme ret meget. Oh no. Nej. Ej, tæt på, jeg nåede den. Så er der mål. Nej. Ej, det er jo heldigt. Ej, har det været sidste mål, så har der været mål. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Dem spiller vi skal, og vi mangler to, så det kan være lige meget. Det er det. Control. Controller det tone high på 0,09 og den anden på 0,60. Okay. Ja, ja. Og derfor jeg læser hurtigt det, fordi jeg skulle lige nå at klare det kick-off. Ja, tak. Quick reader. Og du skifter tilbage til den røgen boomer. Lever drengene, altså. Gå i et par. Det er fordi, de blev stunnet af din hjul. Jamen, det er det. Ja. Det er nu er kratet med blå, ikke? Hvad kan de? Og jeg spotter ud. Men altså, det er toxic behavior, det der. Vi skal bare springe dem i luften. Det gik i min stemme. Vi skal bare lige springe dem i luften også. Okay. Okay, nu stopper de. Det er anden gang. Det finder vi os ikke i, det der en gang til, altså. Det er helt sikkert. Ah, det er godt. Wow, det er et godt mål. Det der. Det er. Jeg tror ikke, de så blænder i din jul mere.
Ej, ham der, han laver lige noget tysker magi, det er helt sikkert. Ja. Vi skal også bare sprunge med luften. Så må vi lige give igen. Det er det. Få den fremad. Prøv at få den lidt fremad, det var måske ikke så meget fremad. Boost. Jamen, der skal man også med boost. Der skal man med boost. Han er fremad. Big fake. Oh! Ui! Åh, oh. Der er møl! Uiha! Der var ikke meget plads. Masser af plads. Oh. Kald. Den regner de ikke med. Nej. For helvede da. Hvad er det? Hver eneste gang jeg laver en god redning, scorer det 9 sekunder efter. Prøv lige at se det der, eller så. Ui. Ja, der var ikke lige. Jeg rammer den ellers, men han var lige lidt højere end mig. Det var for galt, ja. Ah, nej. Det går aldrig galt. Så. Fuck op, fuck op. Prøv at få den ind over. Hvad er jeg? Ej. Der var fart på den der. Jeg har ikke noget boost. Jamen, han gør noget dumt om det. Ja, ja. Klassiker. Okay, den ramte han lidt bedre, end jeg regnede med den der. De rammer altså meget godt. Ja, det gør de faktisk. Det er lidt irriterende. Oh, søgt pass. Den er en over igen. Ja. Jesper, han oi, oi, oi. Ej, der er altså noget smukt spil, vi har gang i der. Ja, det synes jeg. Touchdown back der. Kunne han lade være med at puffe til mig hele tiden, ham der. Ui! Ui! Ja, ja, ja. Og så ind over, og så. Ja, der var jeg lige. Okay, der var jeg ikke lige klar. Ui, ind over igen. Og så. Og så, og så, og. Ui! Ja. Nej, yes. Ej. Nej. Miskommunikation, når det er værst. Kommunikation. Ah, nej. Ui! Kommunikation! Den har jeg, den der. Nej, jeg ikke. Nej! Jeg er lige ved at lave selvmål næsten. Jeg lige ved at lave en Jesper, fuck. 2-2. Jeg sprang ham i luften, uden noget fart på. Det ved ikke, hvordan det gjorde det der. Ui. Det var intens det her. Ej, også, det er optimistisk pinch, jeg går efter der. Jeg har ikke noget boost. Nej. Oi. Der havde jeg ikke så meget boost, det er ikke lige set. Ui. Åh, nej. Nej. Jeg har muligvis kørt efter boost på deres bane alene. Ej, det er lidt uheldigt. Men så kommer du med tilbage med boost. Ja, jo, ja. Jo, jo, selvfølgelig. Jeg er tilbage med boost. Jeg har ikke mere boost. Åh, oh, this. Det er... Den, jeg faker lige der. Jeg puffer lidt til dem. Jeg gør lidt forskelligt. Stop. Han gør det. Han gør det, og så kommer han. Ui. Ej. Den kommer ind i midten. Den er, og kun er... Ui. Den lige har lavet en jumbo hop op på din... Ja, men jeg troede, at jeg lige kunne time. Det kunne jeg ikke. Den kommer ind over. Det kan jeg ikke. Ikke så meget. Ikke så meget boost. Jeg synes, det er ligesom at... Ligesom... Åh, nu... De springer ind i luften igen, helt ærligt. Ej. Ej. Oh. Ui. Ui. Der var slet ikke til på at være selvmål. Nej, nej. Og så præg... Ja. Sådan. Ja, da! Åh, oh, get fucked, drenge! Ja. Nu må man godt være toxic. Se, end the boost. Ui. Pass, og så kommer du, og han... Nå, som, ja, han går igennem bolden. Ja, det, jeg ved ikke lige hvordan. Han har ikke så godt net ham der.